Hej og velkommen til. Mit navn er Hans Peter Christensen fra Beierholm Finansiel Rådgivning. Og i den her serie af video, hvor vi kommer omkring forskellige emner, der skal vi i dag tale om ejendomsinvestering. Og vi kommer både til at tale om den version, hvor man selv køber en ejendom, men også den, hvor man køber sig ind i en fond, der så har en vifte af ejendomsaktier. Og med mig har jeg Søren fra REIT Advisor, som står bag den investeringsforening, der hedder Gudmund Roskov Europæiske Ejendomsaktier. Meget mundret. Og jeg har inviteret Søren med, fordi han ved en masse om emnet. Jeg synes, du lige skulle have lov at præsentere dig selv, hvis du har lyst. Jamen, Hans Peter, tak for invitationen her til Aalborg og høre om jeres selskaber, hvordan I investerer. Og nu er jeg jo kommet her. Vi har været samarbejdet i 4 år, og vi har et lille selskab, Morten Skov og jeg selv, Søren Gjelstrup, inde i København, der hedder REIT Advisor, og vi investerer i europæiske børsnoterede ejendomsaktier. Ja, og det er ganske rigtigt, vi har kendt hinanden i nogle år, og det er jo fordi, vi afsøger jo markedet for forskellige muligheder, og vi har jo mange kunder, som enten ønsker, eller hvor det simpelthen giver rigtig god mening at have en ejendomseksponering i porteføljen. Og så drøfter vi jo med vores kunder, om det så giver mening at gå ud og købe en ejendom selv, hvor man måske endda kender lejeren og ved, hvad det er for en ejendom, og selv kan beslutte det, eller om det giver mere mening at vælge den likvide version, altså den, man kan handle på børsen, og få noget spredning, komme ud i mange forskellige ejendomme. Og der har vi jo historisk været glade for at bruge ETF'er, og gør det også stadigvæk. Men vi kigger jo også ind i de områder, hvor vi tror på, at vores kunder kan få noget værdi ud af det, vi kalder aktiv forvaltning, som vi har gennemgået i en af de forrige videoer. Og der støtter vi så på jer og har fået en indblik i, hvordan I arbejder. Og det kan være, at du lige vil prøve at fortælle dem, der kigger her, og sige, hvordan er det, I tænker aktiv forvaltning? Hvad er det sådan helt konkret, I gør for at sidde og vælge nogle aktier ud frem for nogle andre? Ja. Altså, jeg helt rigtigt alt sammen. Jeg skal måske starte med at sige, at vi synes ikke, at børsen til ejendomsinvestering er den eneste og rigtigste måde at investere i ejendom på. Alle måder kan være fine, afhængig af hvilke behov og muligheder man står med. Vi møder investorer fra hele verden i vores arbejde, og der er mange, der bruger hele paletten. Egen ejendom selv, købe en ejendomsfond og bruge det børsen til marked. Hvor de simpelthen bruger hele paletten, afhængig af, hvad der giver mening med den strategi, man har, og de midler, man har. Ja, og de kan også supplere hinanden. Og de kan nemlig supplere hinanden. Ja. Og det ser vi faktisk, specielt hollænderne, de store hollandske fonde, er meget gode til den slags, med at supplere de tre måder at investere i ejendom. Det vi så gør hos os, det er kun den børsnoterede ejendomsinvestering. Og det gør vi, fordi at vi synes, at der i Danmark mangler en måde at investere i ejendom for folk på, som er likvid, diversificeret og billig. Og det er egentlig det, der var vores motivation for at lave det, vi gør. Fordi man bliver tit pakket ind i et eller andet produkt, som har en lang horisont, som er illikvid, og der er mange mennesker, der skal tjene penge undervejs. Sådan er det ikke med børsnoterede ejendomsinvestering, fordi der kører du en etableret, transparent ejendomsfond, som vi så pakker ind. Vi vælger 25 aktier, som vi mener er de bedste i Europa. Og det med track record for de her selskabers ledelse, så vi har en vis mulighed for at se ind i det. Og det er jo egentlig også den måde, en ETF fungerer lidt på. Vi mener så bare, at der er en mulighed for at skabe værdi i forhold til en ETF, fordi en ETF tager hele markedet, og vi kan så vælge noget af det ud. Og i og med, det er et relativt begrænset marked, der er jo ikke tusindvis af aktier, der er nogle få hundrede, så kan vi godt se, hvad det er, vi vælger, og hvad vi ikke vælger. Og det er så det, der har motiveret os for at lave vores selskab, der kan gøre det her. Så vi kan give kunderne noget, som de ellers ikke kan få, og vi har en mulighed for at gøre det bedre end ETF. Så det er egentlig vores forretningsfilosofi, og det, der ligger bag det. Ja, det er jo noget af det, vi samtidig har diskuteret, at sige, hvornår giver det så mening at vælge ETF'en, og hvornår giver det mening at vælge noget, der er aktivt, hvor vi jo har snakket om, at jamen, hvis du går på det store amerikanske, de største aktier, SP500 eller sådan noget, der er det bare super, super svært at gøre en forskel. Og der sker så meget også i de virksomheder, som er så svært at forudse, at der vil
være nogle ting, som uanset hvordan du analyserer på det, så kan du ikke se ind i fremtiden omkring det. Der kan man sige lige præcis, ejendomsinvesteringer er måske noget af det, hvor det er nemmest at budgettere og kigge på cashflow, fordi der er jo sådan nogle ting, der ligesom er rimelig faste, og så er der også nogle ting, der kan ændre sig. Lige for at tage den med likvid, sådan lige helt lavpraktisk, hvis man skal investere hos jer, så er det jo en investeringsforening. Ja. Og hvordan kan man i praksis komme med der? Jamen altså, den investeringsforening, den har en ISIN-kode, ligesom alle andre værdipapirer, ligesom en hver aktie. Så handler den fuldstændig, som hvis man vil købe en Novo-aktie, den kan man finde i sin netbank. Og den hedder, som du sagde, Mundret Gudmund Roskov Europæiske Ejendomsaktier. Og det, helt kort, det er fordi, at det var den måde, vi fik en billig og nem administration på. Det var at lægge os ind i en paraply med noget andet, som bliver administreret over hos Lån og Spar. Og så lige den sædvanlige disclaimer, at det her det er ikke en købs- eller salgsanbefaling af den her specifikke investeringsforening. Det kan være det helt rigtige for nogen at ligge med, men man skal selvfølgelig kigge på hele ens portefølje, hvordan den er sammensat, om det giver mening at inkludere det her. Og når det er en investeringsforening, så skal man også lige være opmærksom på, at man skal ikke lige gå ind og handle den fra klokken 9 om morgenen. Det kan være, at man slet ikke kan, og hvis man kan, så kan der til en skæv kurs. I opgør det, der hedder en indre værdi flere gange om dagen, men første gang 9.45. Så man skal lige vente til, vi kommer efter 9.45. Og handler man for større beløb, så skal man lige være opmærksom på, om der lige er lagt det ud, man nu skal købe for, inden man lige pludselig begynder at køre kursen op eller ned. Ja. Så der er lidt, man lige skal opmærksom på, hvis det er større beløb, når man går ind og ud af ikke kun jeres investeringsforeninger, men investeringsforeninger generelt. Ja, det er helt rigtigt. Altså, der bliver det så Lån og Spar, eller det der hedder investadministration, de opgør en pris 11 gange om dagen. Og der, det giver sådan, at man har nogenlunde den rigtige pris altid. Så har vi en market maker på, som er Lån og Spar. De stiller op for omkring 500.000 kroner til den pris, de nu har. Så hvis man handler mere end det, så skal der ske en indløsning, eller der skal ske en emission, hvilket også sker helt gnidningsfrit. Så det er til den samme pris. Og der får vi bare en mail, at nu er der sket indløsning eller emission, og så handler vi de underliggende papirer i forhold til det. Men det er bare, så man ikke, så skal man bare holde fast i den pris, som der var, da man startede med at handle. Ja. Yes. Så sagde du spredning. Ja. Du sagde likvid, du sagde spredning, og du sagde lav omkostninger. Spredningsdelen, jamen, du nævner 25 selskaber. Hvor tungt ligger i et selskab, for eksempel? Altså, hvor er man garanteret en eller anden minimumspredning, ud over det, der er i, at i en investeringsforening har jeres egen rammer på det? Ja, altså, vi har, vi følger det, der hedder UCITS. Lovgivningen, det er en 5-10-40, eller 5-10-40-regel. Det vil sige, at man skal ikke have mere end 40% af porteføljen i papirer, man har mere end 5% i. Og man må ikke have et papir, der er mere end 10%. Så det er man sådan, kan komme ned på 16 selskaber, hvis man udnytter den til det maksimale. Det er sådan, men så kan du ikke bevæge dig overhovedet. Så faktisk 25, det synes vi i praksis, er noget af det laveste, du kan køre med. Ja. Og samtidig bevæge dig en lille smule og lave små justeringer. Ja. Så det, der fylder mest, det er 10%, og de mindste... Ja, men når jeg snakker om diversifikation, så var det egentlig ikke så meget på aktier, fordi i virkeligheden så er hver aktie også en diversifikation i sig selv. Mm. Det man jo typisk, når man snakker ejendom, så er det, hvad er en ejendom? Det kan være en logistikejendom på 200.000 kvadratmeter et eller andet sted, som koster en masse. Ja, så noget lager, hvor der kan komme lastbiler til og fra og så videre. Præcis. Eller det kan være en ejerlejlighed, eller det kan være en kontorejendom, eller det kan være et hospital, eller der er mange muligheder. Det kan være et shoppingcenter. Så der er jo på den måde forskellige aktive klasser inden for ejendommen. Og det vi egentlig gør, det er, at vi giver en eksponering på alle de aktive klasser, men også geografisk, men kun i Europa. Mm. Vi arbejder og fokuserer hovedsageligt på euro, og tanken har det oprindeligt været, at vi vil gerne have noget, der var stabilt, noget folk kan forstå, så vi ikke skal tale om, Hongkong-dollaren gik op eller ned, hvis man ellers bare var globalt ejendomsinvestor, som man tit ville komme til. Så derfor så har vi fokuseret lidt på noget, der valutamæssigt var stabilt, og så skabe en diversifikation på de her forskellige aktivklasser. For eksempel så kan vi sige, de selskaber, vi har i porteføljen nu, de har over 1 million lejligheder. Der er... mange hundrede logistikcentre, og der er 1.000 måske kontorer, og
et par håndfuld shoppingcentre. Så det er sådan bredt ud på mange ting, som man som privat investor jo aldrig ville kunne komme i nærheden af at gøre alene. Det skulle i hvert fald være meget formålet for at få en spredning på det. Men altså, det vil sige, at vi har noget bolig, vi har noget detail, altså butikker, vi har noget kontor, vi har noget logistik, vi har noget produktion, vi har noget offentlige institutioner. Ja. Men så har vi også noget udvikling, som, hvor risikoen måske bliver en anden lidt, og de ender selvfølgelig med at blive en af dem her, når de er færdigudviklet, men det er også noget af det, man samtidig taler om inden for egen, om at man har en udviklingsrisiko eller mulighed. Ja, og når musikken spiller, og alt går godt, så vil alle gerne være udviklere, fordi det er der, der bliver relativt set tjent flest penge på den investerede krone, og når det går dårligt, så vil man helst ikke være der. De selskaber, vi investerer i, de har generelt ikke mere end 5% på udvikling. Det skal så også siges, at specielt inden for logistik, der er det nok lidt højere. Mm. Og det er også fordi, at det marked har en pæn udvikling, længere udvikling, det ved vi jo. Det er nearshoring, onshoring, online handel. At det er ikke just in time-verden, vi er i længere. Så der er mange trends, som taler ind i logistik. Samtidig med, at det europæiske logistikmarked også er lidt begrænset af, at man ikke bare kan bruge grønne arealer. Der er jo biodiversitet, der skal tages hensyn til. Der er alt muligt. Og det er altså noget, som er konstruktivt for at investere i logistikejendommen. Bare for at tage den. Ja. Og derfor så har porteføljen en relativt stor andel af det. Fordi, så det er der, hvor den aktive forvaltning er. I har et gæt på, at logistikejendommen vil klare sig bedre, så det har I overvægtet i forhold til nogle andre ting. Lige præcis. Men den her aktive forvaltning, det betaler man jo også for. Ja. Altså, I har jo også en omkostning, som er højere, end hvis man valgte en ECF. Hvordan er jeres omkostningsstruktur? Ja, den er desværre sådan, at vi ikke tjener så meget på den her børsnoterede fond, som er den investeringsforening, og det er fordi, da vi satte den op oprindeligt, der havde vi et gæt på, at ejendomsmarkedet nok ville være godt, og man kunne tjene mange penge på det der, også på de næste år. Det har så vist sig ikke at være tilfældet, og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, at vi tjener hos Reed Advisor 25 basispunkter af investeringen, hvilket er alt for lidt, og også meget lavt i sammenligning med hvad man tjener på aktiv forvaltning. Og så er der 25 basispunkter til alt det øvrige, market making, prisstilling. Ja, og 25 basispunkter, det er 0,25%. Ja, lige præcis. Sådan, at en kvart procent til jer, en kvart procent i administration. Så det vil sige, rundt regnet en halv procent, hvor en ETF koster 0,40, tror jeg. Så det er minimalt mere. Og vi har så et muligt performance fee, men det var så det, jeg startede med ligesom at sige, vi havde jo egentlig regnet med, at vi skulle tjene lidt på det, men nu priserne har været dårlige på regnen. I måler jeres performance fee i forhold til high watermark, så det er den kurs, I har lige haft præcis tidligere. Ja. Når I kommer over den, så får I så et performance fee. Så vi skal gerne have en stigning på 50% på kursen, så kan vi begynde at få lidt performance fee. Men det er jo så vigtigt også at understrege her og sige, jamen, I har et mandat til at investere i europæiske ejendomsaktier, men I forholder jer ikke til, om det er et godt eller et dårligt tidspunkt at investere i aktier. Det er ligesom det, der er jeres opgave, og så er det jo så investorerne eller investorernes rådgivere, der ligesom skal sammen med finde ud af at bygge porteføljen op og finde ud af, men hvor stor en andel er det så, vi skal eksponere mod ejendomsmarkedet som det ene. Og så er det andet, det er så timingen. Skal man købe mere nu, eller skal man købe senere? Og jamen, hvis vi så skal øge i ejendomseksponeringen, skal vi så gå ud og se, om vi kan finde nogen, der har nogle projekter, de skal have med, som de ikke kan få solgt, og så købe dem billigt? Eller skal vi samle op på de børsnoterede, hvor vi måske nemmere lige kan følge op på de investeringer, der har været lavet tidligere? Og fordi, som du selv siger, performance har jo været målt absolut, været dårligt. Skal vi lige prøve at runde det og sige, hvor ligger vi hen afkastmæssigt på? Det gør jo ondt at tale om. Fordi vi startede jo i kurs 100 for 4 år siden, og nu ligger vi i kurs 75. Ja. Og det er jo altså, det er jo påret, kan man sige. Det burde jo have været kurs 150, kan man sige. Ikke? Altså vi... Og det er det så ikke. Og det er det så ikke, fordi at aktiemarkedet forudindiskonterer fremtidige problemer, plus noget frygt, som er der lige nu, på grund af, at vi kender historien om amerikanske banker og finanskriserisiko, og jeg kan tale en time om alle mulige forhold, der gør,
at den der risikoaversion, der er i aktiemarkedet, den har slået igennem på de børsnoterede ejendomsaktier, så de egentlig kun koster halvdelen af, hvad de bogførte værdier er, groft sagt. Ja, så i, og når du siger det, så siger du, at der er en egenkapital i de her ejendomsselskaber ud fra deres regnskaber, og hvis man tog den egenkapital for gode varer, så burde kursen på jeres fond altså være væsentligt højere end den er i dag, så der er med andre ord en rabat ved at købe den børsnoterede frem for de bogførte. Ja, det er meget præcis. Der kunne kritikerne jo så sige, jamen er det ikke bare fordi, at de ikke har været gode nok til at nedskrive værdien af deres ejendom? Er det ikke den bogførte egenkapital, der i virkeligheden er for høj, og markedet, der har ret? Og skal vi så ikke bare vente på, at de værdier, de kommer ned på niveau? Og det vil ikke være, hvad I tænker om det? Jo, men altså, vi tænker, at aktiemarkedet er lidt hysterisk, men vi tænker også, at aktiemarkedet nok heller ikke er helt dumt. Mm. Så der er jo lidt retning i det, det er der ingen tvivl om, men ambitøren i det, det er nok lidt ud af proportion. Vi har set det samme under finanskrisen. Vi er nogenlunde lige nu, hvor vi faktisk var sådan i den rabat, du talte om, Hans Peter. Den er lige så stor, hvis ikke større endnu, som den var under finanskrisen. Mm. Og dengang, der kom de bogførte værdier jo også ned, men ikke så langt ned, som priserne var på aktierne dengang. I dag så er selskaberne lidt mindre gearet, end de var dengang, men rabatten er lige så stor. Ja, og vi mindre gearet, det vil sige, at de har mindre lån gæld, i forhold til, til værdierne. Ja, lige præcis. Men vi tænker, at priserne kommer ned. Vi så i Q4 22, der kom priserne først rigtig ned for første gang. Mm. Det var meget almindeligt, at man tog afkastkravet, som man snakker om i ejendom, det steg med mellem 25 og 50 basispoint i Q4, og det svarer til en nedskrivning på 5-10% på ejendommen. Ja, fordi afkastkravet er jo ligesom det, man siger, når man som investor vil ud og købe en ejendom. Hvad vil jeg så tjene, hvis nu jeg har købt ejendommen kontant? Altså, jeg har ikke lånt det. Så hvis jeg har investeret 100 millioner i en ejendom, så vil jeg have 4 millioner på bunden, så har jeg tjent 4% af min investering. Og hvis renten så hedder 1, så er det jo fantastisk at få 4 på en ejendomsinvestering, frem for at få 1 på en obligation. Men hvis jeg så begynder at kunne få 5% i rente på mine obligationer, så går jeg synes 4 det er for lidt ved at købe en ejendom, så jeg hæver mit afkastkrav til, hvis jeg skal købe, og hvis ejendommen giver de samme 4 millioner på bunden, jamen så er der kun prisen på ejendommen til ligesom at regulere, så jeg får en højere forrentning. Så hvis jeg giver 80 millioner for den samme ejendom, så har jeg pludselig et afkast på 5% i stedet for 4%. Ja. Så derfor er det afkastkrav så vigtigt og et vigtigt målepunkt i ejendomsinvesteringer. Ja, og det... Det er også derfor, at de her afkastkrav de stiger, og de kommer også til at stige i 23, det er vi helt sikre på. Det, som vi dog også kan se, som du ikke fik med i den der beregning, det er, at der er både en tæller og en nævner i et afkastkrav, og det er jo lejen og prisen på ejendommen, men lejen den stiger jo med inflationen, heldigvis, og det afbøder noget af det prisfald, der skal være på ejendommen. Og der tænker vi, at vi kan se i de forskellige segmenter, at der har været lejestigninger her i de sidste kvartaler på omkring 10%. Så hvis man havde et afkastkrav på 5, så kan man hæve afkastkravet til 5,5, uden at værdien falder. Fordi så går det faktisk OP lige op. For taber 10% på den ene, og vinder 10% på den anden. Både tæller og nævner. Samlet set tror vi dog, at afkastkravet er nok tungere vejende på den korte bane lige nu her i 23, end det vil være med lejestigningen. Så ja, priserne kommer ned, men de kommer ikke så langt ned, som aktiemarkedet tror lige nu. Hvis vi skal blive i det samme regnestykke, så ejendommen på de 100 millioner, den genererer måske en lejeindtægt på 5 millioner. Mm. Og så det, du siger, det er, jamen fordi der er inflation, så kan vi hæve lejen. Er det nu en logistikejendom, så kan vi måske lægge 10% oveni på et år. Er det en boligejendom, så tager det måske et par år, fordi der er noget regulering. Og det vil sige, så får vi lige pludselig 5,5 millioner i leje. Indtægt, Og hvis der så var 1 million i driftsudgifter, som før, jamen så giver den 4,5 millioner på bunden i stedet for 4 millioner. Ja. Så selvom afkastkravet så bliver 5%, jamen så falder ejendommen ikke fra 100 millioner til 80 millioner, nej, så falder den kun til 90 millioner. Lige præcis. Så det afbøder det. Så inflationen er altså med os. Ja. Og hvis vi lige kigger på det med afkastene, så, som jeg lige husker det, hvis jeg havde investeret 100 kroner i europæiske ejendomsaktier tilbage i 2014-2015, så vil de også få 100 kroner hver dag. Ja, nu er det, man kan godt finde nogle tidspunkter, som ser sådan ud, det er rigtigt. Ja, men sådan lidt groft sagt, så har jeg ikke tjent. Der har været en periode, hvor jeg har haft gevinst, hvor jeg så kunne have solgt osv., og så har der været
Nu var de så faldet efterfølgende, men jeg har stort set ikke fået noget afkast på de sidste 7 år. Nej. Og det kan man jo så igen, hvis man er pessimisten, sige, hvorfor skal jeg så overhovedet have ejendom, hvis ikke de giver noget afkast på 7 år? Og optimisten vil sige, jamen så er det jo et godt tidspunkt, fordi selvfølgelig skal ejendom give afkast, og hvis ikke de giver noget 7 år, så kommer der en god periode efterfølgende. Men det kan være, at vi lige skulle prøve at snakke om, nu har vi inflationen. Hvad er det, der driver afkastet på ejendom? Hvad er det, man som investor, hvordan får man penge ud af sin ejendomsinvestering? Jamen altså, nu har du givet mig næsten ordene i munden, nu siger inflation. Altså, jeg vil sige, de sidste 10 år, der har man jo tjent på, at renten var lav, og afkastkravet var højere. Over den lange horisont med ejendommen, hvis vi snakker 100 år, eller 20 år, eller et eller andet, jamen så er det jo egentlig, at det er et reelt aktiv. Det er real estate. og det er jo egentlig derfor, man investerer i det, for ikke at blive udhulet i sin formue. Og der er det, at ejendommen over tid, længere tid, hver at man overvælder inflation, jo faktisk har en beskyttelse mod inflationen. Og så kan man spørge sig selv, hvis vi går ind i et miljø økonomisk nu, hvor inflation får større betydning, end det havde før, så er det måske nu, det er et godt tidspunkt at tænke på at investere lidt mere i ejendommen. Mm. Men det kræver så stadigvæk, at det er en type ejendom, der også er efterspørgsel efter om 20 år. Det kræver, at man sørger for, at ejendommen bliver vedligeholdt. Mm. Og det kræver også, at beliggenheden er et sted, som også er populært om 20 år. Og det er jo der, hvor den der spredning er god, fordi lige nu kan vi godt synes, måske logistikejendommen er fint, men hvis vi har så store problemer med CO2-udledning om 20 år, så har man ikke lastbiler og så videre. Hvad ved jeg? Et eller andet, vi ikke kan forestille os nu. Det er sjældent, man har pludselig på rigtigt. 20 år ude i fremtiden alligevel. Så er det vigtigt at have den der spredning. Og vi har set tilflytning til storbyerne. Hvad hvis der kommer en tendens, hvor man flytter ud igen, er spredning vigtig. Men det er rigtigt. Og det er der også med inflation. Nu nævnte vi belåningen i ejendommen, og igen målt i realkroner. Så hvis man skylder 50 millioner i en ejendom i dag, så bliver den gæld jo også udhulet af inflationen. Er den vejer mindre, ja. Ja. Men det er rigtigt, altså. Spredningen er vigtig for os. Vi er måske bare sådan foran til, hvor vi er inde. Vi er cirka en fjerdedel i logistik. Vi er 35% i bolig og 15% i shopping og 20% i kontor. Og så en lille smule i offentlig. Ja, det kan være hospitaler eller børnehaver eller plejehjem. Så det er sådan set den spredning, vi har. Det justerer vi lidt på, afhængig af, om vi tror mere på konjunkturen eller om vi bange for renten, og det er jo sådan de forskellige ting, der driver det. Men, noget af det, vi også fokuserer på, det er at have god jord, eller lav tomgang, altså det, hvor efterspørgselen er, fordi hvis der er lav tomgang i en ejendom, så kan du nemlig gennemføre lejestigninger. Hvis der er høj tomgang, det kender vi i nogle markeder, jamen så kan det godt være, at der er pæn inflation, og der står i lejekontrakten, jeg kan få mere, men hallo, hvis lejeren kan flytte ind i naboejendommen til en lavere pris, så kommer det ikke til at ske. Så derfor så følger vi meget af de her traditionelle ejendomstal, det vil sige tomgang og demografi og den slags ting. Det er meget det, vi kigger på. Nu nævnte du renten, og vi snakkede om, hvordan afkastet har været, og det er jo sådan meget drastisk, at de børsnoterede ejendomsaktier er faldet. Fra toppen er det vel omkring 40% eller sådan noget. Og der er det jo renten, der spiller meget ind, og der er en nervøsitet omkring, kan de her selskaber, kan de overleve? Mm. Det er jo nærmest sådan, de er priset, som om at nogle af dem, de ikke overlever. Ja. Og der ved jeg, der har I været ind og regne lidt på, fordi I har jo indblik ned i de enkelte selskaber. Så, hvordan er likviditeten, når I kigger bredt på jeres portefølje? Hvor mange af de her selskaber bliver så reelt presset af de her stigende renteudgifter? Hvad siger jeres analyse på det område? Altså, alle selskaberne vil mærke de højere renter, det er der ingen tvivl om. Vi har lavet nogle beregninger, der viser, at nu er de jo typisk også afdækket på både varighed og gæld og renter. Ja, de har låst renten fast i en periode. Ja, og det er kontorselskaber og logistikselskaber typisk 5 år, boligselskaber 8 år. Sådan. Og det er fordi deres tilpasning på lejen er langsommere. Så hvis de starter med at have en renteudgift på 1,5%, så vokser den cirka med 0,5% om året. Det er sådan ret typisk for den afdækning, de har. Mm. Og det bliver der til mange penge hen ad vejen. Nu har der været meget i danske aviser om de svenske selskaber på det sidste. Og det er fordi, de har kørt meget med kort gæld, og de har højere belåning end de europæiske. Så der får den her stigende rente et hurtigt og hårdere gennemslag. Hvor i Europa, der ser vi mere, at det er 0,5% om året. At det stiger. Men det er også noget, der kan mærkes.
Men der har I så overvægtet de mere konservative, eller har I været ind og forsøgt at være optimistiske på at tage nogle af dem, der så måske har faldet mest, eller hvordan har I ageret i det? Nej, altså vi kigger meget langsigtet på det, og vi kigger på diversifikation og sådan mere fundamentale risici. Og så selvfølgelig, balancen er også en risiko. Hvis der er nogen, der har meget gæld, og så skal de ikke være med, og slet ikke i sådan et scenarie her. Vi har måske et par stykker, hvor, som godt kan mærke, at det her det bliver lidt sværere, end godt er. Men det behøver ikke at være nogen dårlige ting i en samlet portefølje, at man er eksponeret lidt til det forskellige. Vi tror ikke, der er nogen af de selskaber, vi har, der går konkurs. Og det er jo egentlig det, der er vigtigt, fordi når du kommer igennem sådan en cykel der, så går det lige pludselig hurtigt den anden vej med nogle af de selskaber. Så hvis vi lige skal prøve at samle lidt op på det her, så det vi har talt om, det er, at ejendom kan være fornuftig for langt, langt de fleste investorer, særligt hvis man har en lang tidshorisont, fordi der er noget inflationsbeskyttelse og noget værdibevarelse i den type investeringer. Så har vi snakket om, at renten selvfølgelig bliver en udfordring for de her selskaber, men de fleste egentlig har rimelig styr på det, hvis det er på de niveauer, vi taler om her. Så har vi den her enten et efterslæb på de unoterede, hvor vi måske godt kunne være nervøs for, at ejendommen ikke kan komme ned på det niveau, som de burde være. Der er nogen, der holder lidt fast i nogle lidt høje vurderinger, og omvendt kunne der være noget, der tyder på, at der har været en overreaktion på den børsnoterede del, så lige nu ser det ud, som om man køber sig noget billigere ind på den børsnoterede del, og det må tiden jo så vise, om vi får ret i det, men det er der i hvert fald noget, der tyder på. Og så ved jeg ikke, om det er jo sådan en opsamling, om du har en allersidste afsluttende bemærkning hertil. Vi er allerede så langt hen. Tiden går, når vi hygger os. Nej, men det er rigtigt. Der er meget diskussion om det her med, at det går hurtigere på børsen, end det gør i regnskaberne. Der vil jeg så sige, og det er rigtigt. Men man skal også se, at regnskaberne på de børsnoterede selskaber ligner jo egentlig meget regnskaberne på de unoterede ejendomsselskaber og på ejendomsfonde. Så det er jo drevet af valuarvurderinger, hvor man måske kigger lidt mere langsigtet på det, og ikke helt tager så meget frygt ind i det. Specielt, vi så faktisk her i begyndelsen af året et meget flot rally i de børsnoterede ejendomsaktier i januar måned, hvor de steg 15% lige pludselig. Det var på baggrund af rentefaldet. Det var på baggrund af rentestabilisering på omkring niveau 3% på en 10-årig euroswap. Ja. Men så kom de her bankkrak i USA og Credit Suisse, og så bliver man bange for kreditgivning, og hvem har kredit, og så har folk gået ud af markedet igen på den frygt. Så jeg vil sige, det er meget, det bliver sådan lidt mere drevet af frygt, det med værdierne. Der tror jeg egentlig, de kommer til at følge de bogførte værdier, på de andre, men priserne er bare gået længere ned på grund af frygt. Ja, og så er der måske også en frygt for, at jeg tror, hvis du kiggede nogle bogførte værdier på nogle ejendomsselskaber lige inden finanskrisen, så de jo også fine ud. Præcis. Så valuarerne hænger måske lidt, og de har jo også nogle, selvfølgelig godt i deres arbejde godt nok, men det nytter heller ikke noget, de går ud og slagter værdierne, så får de det også svært ved at drive deres forretninger, vil jeg sige. Hvis man skal sige noget om timing. Ja, så skal det være meget kort. Der, så, så vil jeg sige, så kig på, om der begynder at blive omsat ejendom i ejendomsmarkedet. Det børsnoterede ejendomsmarked, det er kun 7% af det samlede ejendomsmarked, så hvis man egentlig kigger på det almindelige ejendomsmarked og bemærker, at der begynder at blive flere handler, så har priserne stabiliseret sig. Det vil de også være for de børsnoterede. Og så vil kurserne stryge i vejret. Så det er måske det, man skal kigge efter. Og så drømmen om at ramme den perfekte bund, skal vi nok også passe på med at lade leve. Ja. Kommer man nu bare ind nogenlunde tæt på en bund og får samlet op der, så kan det også give nogle rigtig fornuftige afkast. Ja. Det var det, vi havde omkring ejendomsinvesteringer. Tak, Søren, fordi du vil være med, og vi håber, I har haft glæde af den her video også. Og som altid er I velkommen til at kontakte os, ringe eller skrive til os, enten hvis I har idéer til noget, vi skal tale om, eller hvis I ønsker at få vores rådgivning til at bygge jeres investeringsportefølje op. Tak for nu. Selv tak. Tak.